Hej alle sammen. Velkommen til vloggen i dag. I dag er det lørdag. For jer er det nok søndag. Men for mig er det lørdag. Det kan være, at det er lørdag for jer, hvis I ser det med en uge, det her. Ja, okay. Stopper bare. I dag der skal vi over til Åby Efterskole. Mig og Christian. Christian og jeg. Og vi skal undervise. Eller ikke under... Jo, vi skal faktisk undervise. Vi er fyret ind som lærer faktisk. I at lave videos i YouTube og sådan noget. Så vi har lavet et fint lille PowerPoint-show, vi lige skal op og rette lidt i nu her, når vi kommer, så det lige bliver spidse. Så lige nu der er klokken tidlig, jeg er på vej ind til Odense, hvor jeg skal mødes med Christian. Og så skal vi tage sammen toget til Nørre Åby. Jeg ved ikke, hvordan man kommer derover. Han er heldigvis gået på den efterskole, så man er nogenlunde klar over, hvordan han ved det helt godt. Super. Vi ses lige om lidt igen. Der er gratis adgang, det er ude på mandag. Okay, tak. Du kan prøve at gå ud og så tage det her apparat med det ud. Ja. Nå. Jeg ved ikke, om man skulle tage det apparat med derude. Til jumping fun. Nå. Fået lavet det sidste på den der PowerPoint-tease. Og nu skal vi ned og købe noget fint, rent tøj til dig, ikke? Ja, sådan er det, når man ikke kommer hjem nu. Jeg skulle lige have noget rent tøj, du kan tage på. Hvor mange er det egentlig, der altså sådan cirka kommer, vi skal lave det der foredrag for? 60. Nå, 100, okay. Ja, men ja. Nu er vi på vej ned i magasin for at finde det tøj. Hej alle sammen. I dag der er vi i magasin, hvor vi skal... Nej, der er Christian. Det har jeg slet ikke set. Hej Christian. Hvad laver du her i magasin? Køber du også tøj, eller hvad? Ja. Skal jeg få to Pokémon-spil for den pris? Det kan jeg sgu da egentlig også. Det er det fede ved at være ude og skulle lave nogle ting med Christian, hvor der sådan er en deadline, der er, at han bruger 1000 år på alting. Så ja, så ved I det. Det er simpelthen så fucking irriterende. Det går han så og siger sådan den næste kvarter til en halv time, indtil han finder ud af, at han køber det alligevel. Den skjorte han kigger på. Det er simpelthen så fucking irriterende. Jeg vil ikke prøve den et sted. Nu er vi nået til den del, hvor han prøver den, og så vælger han at gøre det. Nå. Så købte du den skjorte, eller? Ja. Yeah. Super. Brugte du kun et halv time på? Ja. Yeah. Jeg har faktisk kun brugt 11. Så kom vi ud af magasin. Lange om længe. Nu skal vi lige op og hente computer og sådan noget, og så skal vi videre. Jeg skal lige i bad. Skal du i bad? Vi skal lige har fucker travlt, Christian, på grund af dig nu. Nej. Hvad? Hvor stor jeg tror Lars? Hvor stor jeg tror Lars, ja. Vel, Lars. Så har jeg fået købt tøj, Kasper. Så har vi lige været i H&M i stedet for at finde en t-shirt. Nu burde vi ikke skulle have mere tøj til Christian Kuhlenbach. Så kan jeg lige blive ind og have den nye kappe i Dragon Slayer. Ja, okay, det er fint nok, så længe det er Dragon Slayer. Ja. Så lige et par af dem her. Så skal vi fandme også. Skal have nogle håndklæder? Jeg ved ikke, hvor fanden man kan købe håndklæder. Hvad? Jeg følger bare med. Det
kan jeg finde håndklæde. Vi er til tiden. Nu er vi på vej op til etterskolen. Christian, han har været i bad. Nu er han fin. Dufter godt. Tak. Nej, jeg dufter godt. Nej, du så meget. Nu skal vi... Hold nu din kæft. Nu skal vi hen og tage Toei for at komme til Naobi. Spændende, næ, næ, næ. Så er vi i Bred, og vi er snart fremme. 20 minutter. Kom på etterskolen. Vi har lige fundet noget at spise. Noget dejligt abejern. Så skal vi lige ind og gøre klar. Så lige 10 minutter til, vi skal lave foredrag. Så det er spændende nok. Lad os lige se, hvad jeg får filmet derindefra. Nu er alle ungerne... ikke unger. Alle eleverne, de er i gang med at lave vits. Ja, så nu går vi bare lige rundt og spørger, om de har det okay. Ja, vi skal hjælpe med noget og sådan noget. De har styr på det jo. Ja, ja. Vi er jo professionals. De har styr på det, sagde jeg. Okay. Nå, men vi venter. I'll be back. Hvad røg du? Se, du ikke se det. Hvad, Christian, hvad er klokken nu? Hvad? Åh, nøj, mand. Ja, nu. Fuck, der er langt ned. Klokken den er 6:30. 6:30. Og vi har lige fået aftensmad. Nu er... Jamen, jeg kan sgu da ikke gå ned her. Pas nu på, altså, de sidder jo ikke fast. Fuck, men de sidder ikke fast i her sten. Hop. Nej, for helvede. Skynd dig, hop der. Så tag lige min kamera. Åh, seriøst, jeg har... Er det skidt i bukserne? Nej, jeg har krampe i røven. Jeg har krampe med min balle, mand. Jeg har aldrig prøvet før. Ej. Nej. Nu er klokken blevet 7, og nu skal vi ind og have knoppers. Kæft. Vi skal ind og se deres YouTube-video. Spændende. Så er vi færdig på Nørreby i dag. Har du noget, du vil sige, Christian? Jeg synes, det gik mega godt. Ja, det gjorde det også. Ja. Regner det stadigvæk? Nej, ikke mere. Fuck, det er heldigt, når vi skal ind og... Så er der aftenbajer. Lige nu der venter vi på Toei. Hvor lang tid er det til, den kommer? 25 minutter. Ja. Og det regner lidt. Det er fucking nederen. Vi skal bare hjemme i varmen. Ja. Ja. Tak til Nørreby Efterskole. Mega tak. Det var mega hyggeligt. Ja. Til alle de seje elever. Nu drikker vi en øl. En fyrnatøl. Så yes. Lige hovedet på mig, men... Du skal trykke igen. Det ved jeg sgu da ikke. Det får jeg træt, mand. Jeg tror bare, jeg går kold her på sofaen. Ja. Jeg håber, I er nødt til at se med. Vi har været hjemme i en halv times tid nu. Det har været en lang dag, men også hyggelig. Vi ses i morgen. Det er en spændende dag. Tror jeg. Men ja, vi ses i hvert fald i morgen. Jeg håber, I er nødt til at se med. Tak fordi I så med. Og alt det der. Husk at subscribe. Hvis I subscriber, så husk at trykke på den lille ringeklokke ved siden af. Så I får min video i hvert fald. Men ellers så må I have det skide godt. Jeg elsker jer alle sammen. Helge Huber. Hej hej.